Hej og velkommen til FM-showet. I dag har vi en gæst med, som jeg vil interviewe. Hej! Først vil jeg gerne spørge, hvad er dit navn? Mit navn er Marit. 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 Goddag, Marit. Goddag. Har du tit Marit, om jeg må spørge? Det havde jeg faktisk. Jeg fik ændret mit navn. Jeg hed nemlig Marit. Så begyndte jeg at interessere mig for numerologi. Og så fjernede vi bare J'et og B'et. Så kom jeg til at hedde Marit. Og siden da har mit liv kørt på skinner. Må jeg spørge om noget? Er det fordi du hader Justin Bieber, altså også kaldt JB? Nej, jeg har faktisk haft et slags forhold til ham. Men det blev opdaget, så måtte jeg nødt til at skifte navn. Men det skal du ikke snakke noget om i interviewet. Det klipper vi fra. Og hvordan var forholdet til JB så? Jørgenbjørn. Var det ikke ham, vi talte om? Nej, jeg... Nok om det. Ja, men sagen er, at når man så møder en numerolog og får ændret sit navn ind til de perfekte harmoniske folder, så sker der ligesom en harmonisk komposition, der går op i en højere enhed, og livet bliver ligesom Numerologiet. Ja, ved du hvad jeg mener? Jeg ved absolut, hvad du mener. Nu vil jeg gerne spørge dig. Hvad er dit forhold til mælkepulver? Jeg kan godt lide at sniffe det, men jeg prøver at holde op. Altså, når du sniffer mælkepulver, er det så bare sådan her? Praktisk taget, ja. Men det giver sådan nogle upraktiske klumper i næsen. Ja, det kan man jo ikke have. Så jeg har bedt min læge om en recept til noget andet, så jeg kan holde op med det der mælkepulversnifferi. Ja, det er klart. Det er meget belastende. Det vil sige, at du er en mælkepulversniffende numerolog, som hedder Marit. Og jeg har haft et forhold til Justin Bieber. Og Justin Bieber? Inden han døde jo. Selvfølgelig. Og han døde af stress, kan det lige siges. Stress efter at have giftet. Nej. Efter at have giftet en rødhåret Justin Bieber-fan. Ja. Jeg vil gerne have det standardinterviewet. Jeg føler min balanceunion er risket fra hinanden. Stans det.